Min mormor havde lavet en stor billedbog. Hun havde lavet den i lærred og klistret billeder på meget for norsk blade, men også så er der lige et par fotografier, og det var sådan forskelligt, hvad der var i den billedbog. Men den var en dejlig billedbog at sidde og kigge i. Og så var der to sider især, der optog mig som lille pige. Og der var der en ung kvinde, der står foran et sådan langstrækt hus og tager imod børn. Fattige børn, forældreløse børn måske. Hvor hun ser, at de kommer i bad, og de fik nyt tøj alle sammen. Og de fik et stykke legetøj hver især. Og der tænker jeg, det er sådan, jeg vil være, når jeg bliver stor. Og det tænkte jeg på en gang, da jeg var blevet stor, og jeg var egentlig også blevet sådan lidt en moden kvinde. Tænkte jeg, det kom det jo ikke til noget. Og så pludselig, jo, det gjorde det jo. Jeg har jo taget imod en masse børn, ja, som har holdt ferie hos alle mig. Alle vores børn. Ja, og også fremmede børn har jeg også indimellem taget imod. Ja.